Ja, jeg starter med at gå ind i webshoppen, skriver Into Words. Så får jeg adgang til den udvidelse, der hedder Into Words. Og ved at klikke på plus, så kan jeg tilføje den. Og efter kort tid, så ligger den op øverst til højre som genvej. Nu har jeg ikonet øverst til højre, og når jeg klikker på det, så kommer der en menubjælke frem, hvor jeg trykker på nøglen. Så får jeg mulighed for at indtaste mit Unilogin. Og det gør jeg så. Jeg klikker tilbage til mit Google-dokument og har nu mulighed for at vælge sprog. Der vælger jeg dansk. Jeg har nu en brugerflade, som minder om det, jeg kender fra CD-ord. Jeg vælger sprog heroppe, starter oplæsningen, stopper den her, kan vælge hastighed på oplæsningen, og så har jeg mulighed her for at skjule eller få vist ordlisten, alt efter hvad jeg ønsker. Når jeg skriver, får jeg ordforslag frem i ordlisten samtidig med at jeg skriver. Men ellers så kan jeg gå herop, få det læst op. Hej, hvad hedder du? Og på den måde have det direkte integreret i mit Google Docs dokument. Jeg kan også få læst en hjemmeside op, og det gør jeg egentlig bare ved at markere den tekst, jeg gerne vil have læst op. AGF aner lysere tider efter undertalstriumf. God fornøjelse med Into Words.